Hej alle sammen, velkommen til endnu en dag. I dag der skal jeg simpelthen ud og rejse, og jeg skal simpelthen til Bali sammen med min kæreste med et firma, der hedder La Point, som er sådan nogle surfcamps rundt omkring i verden, hvor man har mulighed for at lære surf, og så er man på en mega nice camp, og vi skal som sagt til Bali. Det bliver mega nice, og ja, de har så sponsoreret den her tur her, og hele opholdet og alt sådan noget. Har ikke fået nogen penge for det, har bare fået turen gratis. Så jeg er rigtig spændt på det, og Bali skulle være noget af det vildeste, og jeg har bare hørt fra alle mine venner, at det skulle være crazy. Så jeg har gerne længe vel til Bali, og nu går den drøm endelig i opfyldelse. Det er fantastisk, og vi skal være der i en uge på campen, og så har vi 2 dage ekstra på vores eget hotel, og så skal vi bare ud og explore, og så lære at surfe og alt sådan noget. Det bliver sindssygt, jeg glæder mig sindssygt meget. Men først, så har jeg lige noget unboxing til, fordi at, jeg skal skulle have noget lækkert med til Bali nu, når jeg skal ud og rejse. Så der er nogle forskellige firmaer, der har hooket mig op med en masse lækkert. En fast sponsor på kanalen her, Junkyard. De sponsorer meget tøj til mig, og de, altså, jeg elsker deres tøj og deres side og sådan noget der. Det er ikke bare noget, jeg siger, fordi jeg får tingene, men de har virkelig et stort udvalg, og I har mulighed for at spare 15% ved at bruge den her kode, der står her. Over 500 kroner selvfølgelig. Så der er også link til alle de ting, jeg har her i beskrivelsen. Der er der med et par sko, for jeg har simpelthen brug for et par nye kondisko, for det er dem, jeg har, de er rimelig brugte. Og vi starter med et sort par her, Adidas. Stille og roligt, de er meget simpelt design. Så har vi sgu nogle solbriller, fordi at, ja, jeg har smidt et af mit par væk totalt i det jord. Så derfor bliver jeg nødt til nogle nye, det er Ray-Bans, og men det er sådan nogle runde specielle nogle her. Jeg ved ikke, hvordan de ser på ude på mig, og jeg er sådan en kæmpe John med dem. Men ja, jeg havde bare brug for nogle nye solbriller, og jeg synes, de er så sygt griner nu. Det kan godt være, at jeg ligner en kæmpe John med dem. Adidas sko til dem her, det er bare nogle hvide. Også super lækker kvald. Så har simpelthen været ude og nogle badeshorts, fordi det manglede jeg simpelthen. Købt nogle her. Sygt fede, sådan en grå farve. Endnu et par. Også shorts. Det var simpelthen det fra Junkyard. En anden pakke her. Vi skal på en rigtig lang flyvetur, og vi skal på en flyvetur, der hedder cirka 17-18 timer. Og det gør, at man højst sandsynligt gerne vil sove, så derfor har de hooket mig og min kæreste op. Men også sygt lækker rejsehaløj her. Der er sådan nogle nakkestøtter her. Det er sådan noget memory foam, så det ligesom former sig efter kroppen. Som er sådan en, den er meget sjov. Det er sådan en, som man kan ligge sådan der og sove. Så man kan ligge sådan forop og sove. Jeg ved ikke, om I kan se det. Men den skal vi helt sikkert teste på flyet. Det var simpelthen alt for cool stuff. Tak til dem. Der vil være linket i beskrivelsen til alt, jeg får her. Den her, den er også rigtig spændende. Det er nok den, jeg tror, jeg er mest excited over. Fordi det er noget med noget teknologi. Det er noget lækkert. Drengerøven over hos TP-Link har simpelthen set, at jeg har haft en masse problemer med mit wifi. Så de har været så nice at hooke mig op med noget nice internetudstyr. Vi har blandt andet den her først, som er sådan en wireless wifi receiver, der gør, at man kan få bedre internet. Fordi mit internet, jeg ved ikke, om det går i stykker eller ej, men min internet på min bærbar er sindssygt ringe. Så derfor så har de hooket mig op med den her, som skulle være noget bedre og kunne give noget mere speed. Men det fedeste, det er den her. Det her, det er en mobil router, hvor man har mulighed for at sætte sit datasimkort ind i, og så vil den give et trådløst system, og den er, jamen, det er simpelthen for smart. Det er simpelthen bare en router, man har med on the go, og den har batteri i, og den glæder mig sindssygt meget til at teste, for den er rigtig god for sådan en som mig, fordi jeg er meget on the go, og kan sidde for eksempel og uploade i en bus eller et tog, og så kører den på batteri. Det er sygt fedt, jeg glæder mig mega meget til at teste den, så den kommer jeg til at bruge, og jeg skal nok komme med noget anmeldelse af blandt andet det her, for at se om det er godt, nu når vi skal på Bali, så det er jo oplagt. Tusind tak til dem, der har sendt det her. Det er fantastisk. Altså, det er virkelig overvældende, at de gider sende så meget. Og jeg får helt sikkert brug for det. Nu der skal jeg få pakket, og så skal jeg mod min kæreste. Så er vi kommet i lufthavnen, og vi har fået sat de frække klistermærker på vores kuffert. Og nu skal vi over bare aflevere dem, og så håber jeg ikke, vi vejer for meget. Jeg må 23 km med, og altså, jeg tror, det er lige på grænsen. Så nu håber jeg ikke skal betale en masse og op med alt muligt bagage og sådan noget. Så vi skal over nu for at indtjekke den her, og så skal vi mod security. Jeg håber jeg også kommer til at gå smooth, fordi jeg har rigtig meget udstyr med, og de er aldrig så glade for det, så nu må vi se, hvordan det kommer til at gå. Så er vi kommet igennem, og jeg havde min håndbagage havde sådan 1 eller 2 kilo for meget. Vi plejer altså aldrig at tjekke den, fordi jeg har det meste af mit udstyr i den. Og så havde jeg 400 gram over de 23 kilo. Der sagde de ikke noget, så gennem security, der skulle jeg alle mine ting op, som jeg plejer. blive glad for mit udstyr. Sådan det. Nu skal vi chill, og så er der faktisk fodbold her kl. 16. Vi tager lidt tidligere ud i lufthavnen, så jeg kunne se, at Brøndby spiller mod UFC Nordsjælland. Meget, meget spændende kamp. Den skal jeg se lidt af, indtil vi flyver cirka 17:25. Så er det blevet tid til, at vi skal med første flyver her til Amsterdam. Det er cirka 1,5 time, og ja, jeg tænker egentlig bare, at vi gør sådan her. Så er vi kommet til Amsterdam, og ja, nu bliver det rigtig, rigtig spændende. Jeg har været en kæmpe idiot og glemt den der nakkestøtte. Den ligger i min kuffert, og ja, den får jeg ikke, før vi lander på Bali, så det er ikke så smart. Men ja, det er smart, ikke? Men nu så skal vi finde vores gate og alt det der. Det er sådan lidt nærmere, fordi vi har kun omkring 1 time, og det skulle være en kæmpe lufthavn, for der er mange connecting flights her. Nu vil vi se, om det kan lade sig gøre. Huda Barbie Tesla, Tesla, la la la. Så fandt vi gaten, og ja, nu går vi lige ud, bare udforske, måske købe lidt snack og lidt mad til turen. Fordi vi skal flyve i 16 timer, tror jeg det er. Og jeg tror, vi bliver lidt presset i forhold til jetlag, fordi at det er 7 timer foran, mener jeg. Så når vi, ja, vi skal faktisk i Tøving, skal vi sove, hvor den er næsten 3 om natten derovre nu. Så det er sådan lidt, ja, nu må vi se. Jeg håber ikke, det kommer til at have alt for stor effekt, at vi er så smadret på grund af jetlag, og kroppen kan ikke finde ud af, at vi er så mange timer foran. Nu der skal vi bare chille, for der er stadig ja, halv time, 40 minutter tilbage, indtil at ja, vi skal ombord. Og jeg er lidt spændt på at se, hvordan flyet er, om det er et stort fly, eller om det er lige sådan et lille fly, eller hvor meget plads vi egentlig har. Det er rigtig mange timer, det er længere end USA, det bliver det længste, jeg nogensinde har fløjet, så det er spændende. Godmorgen folkens, velkommen til. Ny dag her. Klokken er lige nu 9 i Danmark, og den er næsten 4, eller klokken 16 om eftermiddagen i Indonesien, cirka. Jeg sover ikke specielt godt. Jeg sidder med den, så jeg har sådan, ja, jeg har ikke sovet særlig godt. Men vi har lige fået noget morgenmad, og der er stadig lidt tid til her. Faktisk skal vi først lande i Singapore. Vi bliver i flyet, men der er nogen, der skal af der, og så flyver vi videre til Bali. Så ja, der har været en, ja, der er 43 minutter til vi lander der, og så har vi stadig sådan noget 4-5 timer. Så det er okay. Det kunne have været værre. Det kunne det. Næsten. Og jeg tænker, jeg er der til at have lidt senere, når der sker noget. Så folkens, så vi skulle lande i Singapore, vi skulle bare lige hurtigt ud, og så skal de lige gøre flyet rent, og så skal vi på igen. Aldrig nogensinde været i Singapore. Det er sgu meget spændende. Vi så lige byen op fra. Den er fandme flot. Der må man tage til en anden gang. Så er vi endelig kommet ind på flyet igen. Vi har 2 timer flyvning, og så er vi endelig på Bali. Det bliver fandme, det bliver luksus. Orden er her. Det er helt dernede. Så hedder det Indonesien og Bali. Mine damer og herrer, vi er endelig kommet frem. Fantastisk. Vi er kommet ind nu på campen, og det tog 1 time eller sådan noget fra lufthavnen, og så vil de få lidt aftensmad og få en masse introduktioner i forhold til, hvornår vi skal surfe i morgen, når vi skal tidligt op. Og nu har vi fået vores værelse, det tænker jeg viser her lidt af lidt senere, men ja, nu skal vi få pakket ud, så skal der redigeres, og ja, det ser meget spændende ud. Jeg kan lige få et lille hurtigt sneak peek her. Sådan rigtig eksotisk, og ja, campen ser også super nice ud. I kan også lige få en lille sneaker. Se her. Der er swimmingpool og alt muligt spændende. Så ja, det bliver vildt. Nå folkens, det er ved at være tid. Nu skal vi i seng. Nu håber jeg fandme, at vi kan sove, fordi at klokken er kun sådan noget omkring 4 om eftermiddagen hjemme i DK. Så dog ikke sove så meget. Klokken er lige nu snart 11:30 hernede, og det er 7 timer foran. Så ja, nu må vi se, hvordan det bliver. I morgen skal vi som sagt first surf. Det bliver bare sådan noget stille og rolig lektion i morgen, fordi vi er 100% nybegynder, vi har aldrig nogensinde prøvet det. Og hvis der er nogen af jer, der vil anbefale nogle fede steder her på Bali, nogle eksotiske, nice, flotte steder. Så skriv dem endelig ned i kommentarfeltet. Vi kunne godt bruge lidt inspiration. Det kommer til at handle meget om surf, men jeg tænker også, at vi har nogle dage, og vi har nogle timer hen ad dagene, hvor vi kan tage ud og se et eller andet fedt. Så skriv endelig nogle ting, og hvis I har nogle gode råd i forhold til surfing, hvis der er nogen af jer, der har prøvet det før, så må I meget, meget gerne skrive det, for jeg tror virkelig, vi får brug for det, og jeg tænker, det bliver skide sjovt i morgen. Og så tænker jeg også, at jeg laver noget rundtur her på campen, så I kan se, hvordan den ser ud. Fordi den er meget nice, og glæder mig til at se, så I ser hele området, når det er lys, fordi det er pitch dark nu. Men ja, jeg tror, at vi runder den her vlog af nu. Tusind tak, fordi I så med. Håber, I nød den her rejsevlog, og så ses vi bare igen i morgen. Ha' det rigtig dejligt. Hej hej.